Julie Lykke Andersen og er 20 år gammel. Og jeg bidrager til den her konkurrence med masser af personlighed og gå på mod. Og så har jeg bare lysten til at have en super fed Randerstur og med en masse af de her skønne piger, som også deltager i konkurrencen. Jeg hedder Line Hastrup og er 19 år gammel. Og hvis jeg var borgmester for Randers for en dag, så ville jeg bestemme at afskaffe haven, fordi de er skidegrimme. Hej, jeg hedder Mette Rigsgaard, og jeg er 20 år og kommer fra Randers. Og den sjoveste oplevelse, jeg nogensinde har haft i Randers, det var, at jeg var ude på Kastelmindebadet, da jeg var lidt mindre, og så skulle jeg hoppe fra 10 meter ved dem. Og så tabte jeg simpelthen bikinien på vej ned, så foran begge mine klasser. Jeg hedder Louise Birkensgaard, og jeg er 19 år gammel. Og mit yndlingssted her i byen, det er plænen, fordi at man får altid en masse fede oplevelser sammen med gode venner. Jeg hedder Stine, og jeg er 22 år gammel. Det, jeg glæder mig allermest til i Randersugen, det er faktisk, at jeg aldrig har været en del af Randersugen, så jeg glæder mig til at komme og opleve alle de ting, der sker. Hygge mig med de søde tøser og få lidt at drikke. Mit navn er Maja Falser Jørgensen, jeg er 18 år gammel, og det jeg er allermest stolt af her i Randers, det er, at vi har en Randers Pige konkurrence, som jeg har været så heldig at være med i, som jeg synes alle piger skal opleve. Hej, jeg hedder Hanna Rasmussen. Jeg er 20 år og kommer fra Randers. Hvis jeg selv skulle bestemme, hvor jeg vil bo her i Randers, så vil jeg faktisk vælge et sted, hvor jeg lige har fået lejlighed. Jeg har fået en rigtig sød lejlighed lige heroppe i Møllestræde med den sødeste have. Det ligner, du er et sted nede i syden. Det synes jeg, det er super lækkert her til sommer. Jeg hedder Katrine Gyllov, og jeg er 18 år, og det mest udfordrende ved at være med i Randers Pigen 2013 bliver, hvis vi skal op og stå på en scene og gøre alt muligt. Jeg hedder Lonnie Bro, og jeg er 22 år gammel, og hvis jeg ikke var med i Randers Pigen, ville jeg i uge 33 nok være med i teltet og måske studere lidt. Signe Elisabeth Elmer, jeg er 20 år, og det værste måske for mig i Randersugen, det var måske, at man kunne finde på at falde i stiletterne eller i kjolen eller et eller andet. Ja, det var sådan set det. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Ses i Randers Ugen 2013. Vi glæder os.